blev rigeligt stor, og den sendte en masse aske hernede. Lidt ligesom den islandske vulkan, bare så meget større, så askelaget blev op til 20 cm tykke. Nu kan I se, hvordan asker og røg bliver ført afsted med vind. Det kunne være, at I lige skulle rykke et skridt tilbage. Bare lige for sikkerheds skyld. Jeg var oppe i Nordatlanten for længe siden. Det var nemlig stille og roligt, men i ufattelig lang tid. Så det blev til enorme mængder af aske og røg, der bredte sig ud og så ligger. Og ville man have sådan en der til at eksplodere, så kunne man have haft noget tryk med også. Og det laver den der ikke. Det passer bare sit arbejde stille og roligt. Den er et par vulkanske bomber ud. Skulle jeg have haft trykket med, så skulle der være noget af det. Det kan altså vise mig, at der er nogle fotoer af her. Også hvorfor har vi ikke vulkaner i Danmark, hvor kroppen sidder på. Så derfor kan